Hej YouTube, og i dag vil mig og Frederik tale om lidt forskellige ting. Ja, som vi ikke har planlagt eller noget, men lad os komme i gang. Altså, jeg vil starte med at sige, at chips med onion smag er gode. Og sammen med den her iPhone, den er faktisk rigtig god. Hvad er det for en? Lige nu har den, ja, det er en iPhone 4S. Hvor er det min? Ja. Men den er sådan lidt, den er lidt tom strøm, og Frederik over ikke lige til at give lidt strøm. Så, ja. Så har vi den her Minicube. Den er faktisk rigtig smart. Prøv lige at se den. Så har vi også den her Big Cube. Prøv lige at se kanterne. Se lige den der. Jeg vil spille Så her, det er så en 5x5 cube. Hey, jeg skal lige have nogle onion chips. Nej. Så er det dem her. Det er Frederiks. De er også specielle. Så har vi også hans film. Så har han den her. Den synes sådan en lille smule spooky, men også fun. Det er højtaler. Ja. Det her. Chips med onion. Se det. Se. Sgu det helt vildt. Det smager skide godt. Det smager godt. Hey YouTube, smag det lige. Nam nam nam. Nam nam. Smagte de godt? Det håber jeg, for det koster mig helt 24 kroner i spander. Nå, det var det på den her video. Se. Nej, det er ej. Se.